Her er et filmklip, der viser konstruktionen af en hydrotermfigur i Excel 2010. Vi starter med tabellen. Og så skal der indsættes et datasæt, som jeg er liggende her. Hele tabellen markeres nu, og jeg klikker på indsæt, søjle, 2D søjlediagram. Jeg vil nu gerne have temperaturen afbildet som en kurve, og højre klikker derfor på en af temperatursøjlerne. Vælger skift seriediagramtype, og her tager jeg kurve. Okay. Og jeg vil gerne have en sekundær lodret akse også, så jeg højre klikker igen på temperaturkurven og går ned og klikker på formatere dataserie, vælger sekundær akse og luk. Nu vil jeg så gerne have flyttet forklaringen. Højre klikker igen på den og klikker på formatere forklaring. Jeg vil gerne have den i toppen. Lukker. Så mangler vi blot nogle aksetitler. Der går vi op og klikker på layout. Aksetitler. Vi skal have titel på primær lodret akse. Jeg vælger en lodret titel. Stor nedbør. Og det samme med den sekundære lodret akse. Det er en lodret titel. Jeg skriver temperatur. Og så er figuren færdig.